Laurits Melchior var Danmarks største heltetenor i første del af det 20. århundrede. Han satte dagsordenen for Wagners store roller over hele verden med over 700 optrædener og 2.000 koncerter. Melchiors mor dør ved hans fødsel, og faderen ansætter Kirstine Marie Jensen som husbestyrerinde. Hun ser ligesom mange andre Melchiors talent og interesse for musikken, og da faderen mister sit arbejde som skolebestyrer, finansierer hun Melchiors musikuddannelse med salget af sin populære kogebog, der solgte i 400.000 eksemplarer. Melchior bliver optaget på Det Kongelige Teaters elevskole og uddanner sig senere som heltetenor i Wagners operaer. Noget kun få danskere har forfulgt med succes. Det internationale gennembrud kom i 1924 på Covent Garden i London, hvor han spiller Siegmund med overvældende succes. I 1939 tager hans karriere og hans liv en drejning. Melchior bor i Tyskland, hvor han er blevet en højt feteret operastjerne. Men da han har et jødisk navn, finder han det bedst at forlade det spirende Nazi-Tyskland. Han tager til New York, hvor han fra udelukkende at medvirke i de tungere operaer, nu optræder i mundre musicals samt i en række Hollywood-film. I 1947 får han amerikansk statsborgerskab. The limousine trade inaugurates the opera as the famous Metropolitan opens its 53rd season to the top-hatted Who's Who and Ermined Mayfair of Manhattan. Kirsten Flagstad, golden-voiced soprano, prepares for her leading role, while Laurits Melchior, aided by his wife, puts on his makeup. Laurits Melchior gifter sig tre gange i løbet af sit liv. Hans andet ægteskab med skuespillerinden, Kleinchen Melchior, som også ligger i hans grav, var det længste. Laurits Melchior dør i Californien i 1973, men begraves efter ønske i familiegravstedet på Assistens Kirkegård.